Ja, vi bliver i hvert fald i noget, der har med klimaet at gøre, fordi nu skal de danske børn også have lov til at have noget at skulle have sagt i den store internationale klimadebat. Børnene får nemlig deres eget klimatopmøde før det store internationale topmøde. Og derfor vil jeg gerne byde velkommen til jer to, til Daniel Christensen og til Ulla Hede, eller Klint Hede. Og så selvfølgelig også velkommen til dig, Connie Hedegaard. Og tak fordi du kunne være her i dag. Jeg ved, du er rigtig travlt. Du er her jo som klima- og energiminister. Og det er sådan set dig, Connie, der skal høre på, hvad børnene... Nu siger jeg børn, altså fordi det er ligesom blevet det bestemt, at I er børn. Jeg ved godt, I er lige på grænsen til at være unge, men I er børn i den her sammenhæng. Og Connie, det er dig, der sådan skal høre på, hvad de har af synspunkter. Nu kan du høre lidt af dem, men først så skal du lige høre, hvorfor I er blevet valgt, fordi I er 2 af de 5 børn, der er blevet valgt til at repræsentere Danmark ved det her internationale børneklimamøde. Ulla, hvordan blev I valgt til det her? Vi var til en klimaworkshop, cirka 40 børn og unge, hvor vi lærte en masse om klimaet, og vi holdt taler for hinanden. Og så blev vi valgt. Vi valgte simpelthen at stemme på hinanden, og så blev vi valgt 5 ud. Og det synes jeg er rigtig vigtigt, at det er børn, der har valgt børn, fordi vores rolle er jo at repræsentere børn, repræsentere danske børn til børneklimatopmødet. Og derfor tror jeg, at det er rigtig vigtigt, at det er børn, der har valgt os. Tillykke med valget, begge to. Tak. Hvad, Daniel, jeg kan forstå, at du sådan ligesom selv har set verden forandre sig som følge af de her klimaforandringer. Hvad har du oplevet? Ja, en af de grunde til, at jeg blev interesseret i klima, var fordi af en årrække, hvor jeg boede i Mozambique nede i det sydlige Afrika. Der oplevede jeg på tæt hold, at kysterne ude ved Mozambiques grænse, de blev stille og roligt spist op af havet simpelthen. Og det er en af de grunde til, at jeg blev interesseret i den her klimadebat. Så, ja. Du har set det med egne øjne. Ja. Ulla, hvad er så dine mærkesager i den her klimadebat? Det, der bekymrer mig rigtig meget med klimaet, det er, at det er især udviklingslande, som det går hårdest ud over. Og det er jo ret uretfærdigt, fordi det er jo industrilandene, der har udledt alt CO2'en. Og det, som jeg vil kæmpe for, det er, at der ligesom kommer fokus på børns rettigheder i de her klimaramte områder. Og så synes jeg også, det er vigtigt, at danske børn bliver oplyst om klimaet. Ja, vi synes, det er meget vigtigt, at vi får de danske unge og børn til at blive klimaengageret, så de kan få nogle gode vaner derhjemme, som de kan bringe videre til den næste generation. Fordi det er jo vores generation og vores kommende børns generation, at de her klimaforandringer kommer til at påvirke, ikke? Ja. Connie, planen er, at det er børn fra 42 forskellige lande, der ligesom skal komme med en samlet deklaration til jer voksne, eller hvad man kan sige, ikke? Alle jer i jakkesæt og så videre. Hvordan har du tænkt dig, at du vil sådan overbringe det her budskab, som børnene kommer med? Det tror jeg blandt andet, vi skal gøre i forbindelse med det her den 4. december. Det er jo lidt før gæsterne kommer, hvor I kommer med konklusioner fra jeres børnetopmøde. Det skulle der jo gerne være rigtig meget fokus på. Ikke bare i dansk presse, men også internationalt. Fordi som Daniel lige sagde det er jo ret vigtigt, at det er jeres generation, der kommer til virkelig at mærke følgerne, hvis min generation ikke får taget sig sammen og leveret det, de bør levere i København. Så derfor er budskabet for børnene jo særlig vigtigt. Og vi vil selvfølgelig også tage det med ind. Nu ved jeg jo ikke nu, hvad det er, der kommer, men tage konklusionerne med ind, have læst dem, have studeret dem. Der kommer jo heldigvis rigtig mange bud fra alle mulige slags borgere. Men jeg vil da give Ulla og Daniel ret i, at børnene, som er dem, der kommer til virkelig at lide under det, hvis vi andre ikke får taget sammen, de har jo sådan en særlig ting at skulle have sagt, og det vil der blive lyttet til. Men jeg er sådan interesseret i rent fysisk at finde ud af, hvordan kommer det til at ske? Fordi de her børn, de har jo siddet, og så fra 42 lande, og virkelig arbejdet længe med det her. Har du tænkt dig at stå med en eller anden rulle og sige, nu skal I høre, eller hvordan kan du garantere, at deres arbejde ikke er forgæves? Jamen, det vil jeg finde ud af, når jeg får det, fordi jeg tror, det med at få det spredt via internationale medier, det er det mest effektive. Det er jo formentlig også derfor, I ligesom er gået med i det her. Det er jo fordi, man gerne vil være med til at råbe nogle regeringer op. Så det er faktisk nok så vigtigt, at budskabet kommer ud lige før topmødet, som sådan et sidste wake-up call, inden delegationerne tager hjem fra deres respektive lande, og så siger, hallo, der er altså børn, 150 børn fra 42 lande, som siger, gør nu dit, gør nu dat. Nu må vi se, hvad det er, I foreslår. Men det tror jeg egentlig er nok så vigtigt, som at man lige står og læser tingene op ved åbningen eller sådan noget. Fordi der er jo heldigvis rigtig, rigtig mange